Men det er synd for hende. Nej, lad os nu vente lidt. Jeg tager ikke på arbejde i dag. Jeg tager over i sommerhus undskyld over for Anne. Vi kan da snakke om det senere. Nej, jeg gør det i dag. Jeg har ikke noget med Poul mere. Ved du, hvordan jeg har det? Du har været sammen med min mand. Jeg ved godt, hvordan du har det, og jeg svigter også din søster. Men det er slut nu. Du står jo og lever over for mig.